Den viser her, hvordan man kan arbejde med vektorer med GeoGebra, eller GeoGebra, om man vil. Man skal indtaste nogle objekter. Det kan man gøre her i inputfeltet. Alternativt så kan man bruge nogle af knapperne heroppe til at tegne nogle veldefinerede figurer. Hvis det er vektorer, man skal tegne, så ja, hvis det er ligegyldigt præcis, hvordan de ser ud, så er det nok lettest at vælge en knap heroppe. Men hvis man vil have bestemte koordinater, så bliver det mest præcist med inputfeltet. Man skal være opmærksom på, at GeoGebra skiller mellem store og små bogstaver. Så skriver jeg for eksempel store af lige med 2,0. Så får jeg et punkt, så store bogstaver, det er punkter. Skriver jeg lille af lige med 2,0, så får jeg en vektor. Og det bliver også skrevet her i algebra-vinduet. Vi kan også få tegnet en ny vektor, lille b, lige med 1,2. Sådan. Læg mærke til, at når jeg definerer min vektor, så får jeg den både skrevet i algebra-vinduet og tegnet i, her i tegneblokken. Nu når vektor a og b er defineret, så kan jeg regne med dem. Jeg kan fx beregne a plus b. Og så får jeg med det samme defineret en ny vektor u, der så også bliver indtegnet her i vinduet. Man kan også tegne vektorer i tre dimensioner. Så jeg kan lige få vist noget 3D-grafik. Læg mærke til, at de vektorer, vi allerede har i to dimensioner, de er også indtegnet i 3. Så vi har vi altså xy-planen hernede. Vi kan indtegne en ny vektor. Det kan fx være en op langs z-aksen. Vektor c, det kan så være 0,0,3. Så har vi den her. Og så kan vi jo for eksempel beregne en ny vektor som c plus u. Den får vi så beregnet. GeoGebra kalder den for v, og den bliver indtegnet her. Så sådan kan man arbejde med vektorer med GeoGebra.